Jamen altså, jeg har jo bare de sidste 4-5 års tid været ude at rejse og ude at skrive en masse musik med sindssygt mange forskellige mennesker. Og det er der kommet rigtig, rigtig, rigtig mange sange ud af. Sådan cirka 300, tror jeg, der er blevet indspillet. Og så er der så en masse, der bare også er skrevet ved siden af. Ikke? Så jeg har været på sådan en meget nysgerrig rejse efter, hvor jeg skal hen og hvem jeg er. Stærkeste indtryk på min rejse. Jeg har lige spillet en meget, meget vanvittig koncert i Berlin foran 750.000 mennesker på Brandenburger Tor til nytårsaften. Det er et indtryk, som er ekstremt underligt op i mit hoved. ja. Altså, alle mine sange er rimelig selvbiografiske. Så alle oplevelserne og alle de forkerte ting, jeg får gjort på min færden, og alle de rigtige ting, jeg får gjort, og alle de mennesker, jeg møder, dem skriver jeg om, og det er simpelthen det, man hører, når man hører mine sange. Og så er nogle af sangene lidt mere kryptiske, så det er lidt mere okay at fortælle sandheden. Hvor befinder jeg mig hen i verden? Jamen, altså, jeg har boet rigtig meget i LA. I de sidste 4 års tid har jeg været der cirka 5 måneder om året, og sovet på sofaer og i shoppingcentre og i varehuse har jeg også haft et par nætter. Og sovet på overraskende mange forskellige gulve. Så det har været der, det ligesom hele sådan, den der drømmefabrikken, den har holdt til. Fordi at LA er sådan et sted, hvor det er rigtig, rigtig nemt at drømme sig væk. Men jeg har også lært, at det også er lidt et farligt sted, hvor det også er plads til mareridt. Det LA, sådan starten for mig, det var i 2012, tror jeg næsten, der må have været. Første tur til Los Angeles, hvor jeg havde min første sådan rigtige sådan co-writer session, hvor jeg skriver med en producer, som har lavet nogle kæmpe, kæmpe ting. Så det er sådan min første oplevelse med at lige pludselig sidde her med en kæmpe amerikansk hotshot, ikke? Og vi skriver en sang, og da den er færdig, så siger han så til mig, ham produceren her, I wonder what would happen if a guy like David Guetta would produce this song. Og så kigger jeg på ham og sådan, ja, lad os ringe til det. Altså, du skal huske på, at jeg kommer fra Stævns. Jeg kommer fra syd for Køge, fra verdens mindste lille pisby, og bare en bonderøv. Så han kigger bare på mig, og så siger han bare, he's right in the next door studio. Så gik der en uge, og så hørte David Guetta min sang, og den kom med en eller anden pulje med, jeg tror det var 10 sange til Usher og Davids nye single. Det blev ikke valgt, men bare det, at jeg ligesom sådan første gang, jeg tager afsted, får den her oplevelse med, at jeg kan komme så tæt på noget, der er så stort, det gjorde bare ligesom, at jeg blev sindssygt sulten på mere. Og tror jeg ligesom bare forstod, det her, jeg skal slå mine folder, og jeg skal udvikle min musik, og så har den ene session bare taget den anden, og den ene sofa taget den anden. Jeg startede med at lytte til De Tre Tenorer, jeg har sådan et billede af mig som 4 år gammel, hvor jeg står med sådan en ghetto blaster, hvor jeg bare blaster Pavarotti og de to andre. Og ellers så har det været, Elvis Presley. Det er mit første sådan møde med rock og roll, og hvor nice det er at være badass. Og så gik det sgu lidt skævt. Så røg vi over i Backstreet Boys. Og alle de der ting. Og var kæmpe fan af Blue. Og altså sådan helt 90'er. Som jo egentlig i dag måske faktisk er sådan lidt hipsteragtigt, tror jeg. Altså 90'er kitsch, ikke? Men jeg var aldrig nogensinde, altså jeg fattede nærmest ikke, hvad Beatles var, før jeg kom på efterskole, og før jeg sådan blev 15-16 år gammel, og det var mere på grund af mine omgivelser og mine daværende bandkammerater, der ligesom fik mig den vej og begyndte at lytte til Radiohead og alle sådan her lidt mere, kredible ting. Jeg søger min inspiration i, jeg prøver at skabe så meget frihed omkring min musik som overhovedet muligt, og det gør også, at det bliver sådan en sindssyg pærevælling af genre på tværs af alt muligt. Jeg har sådan en lille drøm om et album i fremtiden, der kunne hedde noget i stil med playlist. Og min tanke med det er, at jeg kunne godt tænke mig, at mit album blev som at lytte til en playlist med forskellige artister og på tværs af genre.
men min vokal og min historie er ligesom det, der er den røde tråd igennem det hele. Men det skal også siges, at jeg kan godt forstå, hvis folk bliver forvirret derude over, fordi der kommer snart en skør, skør sang, som er lidt noget helt andet, end det, jeg lige har udgivet, for eksempel. Så må vi se. Jamen altså, de største indtryk er jo de der, når man enten, altså når man får fucket helt op i livet, eller man har været ude til klokken fucking 9:30 om morgenen, og har gjort alt det, man ikke skal. Så det er jo en god måde at få skrevet om det på, og altså det er jo bare ligesom lidt som at føre en dagbog, ikke? Og få alle tømmermændene lagt til side. Men det er selvfølgelig også altså meget større ting, og livslektioner, der bliver proppet ned i de her sange. Og jeg tror, at det, som jeg synes er rigtig fedt, og det, der giver et kick ved at skrive sange, det er, når man rammer den der sådan, man skriver en tekst, og så lige pludselig, så er man bare sådan, nå ja, det var sådan, jeg havde det. Det er meget mediterende for mit hoved. Jamen, jeg håber sgu egentlig bare, at folk bliver inspireret. Jeg tror, at jeg efterhånden fundet ud af, at livet egentlig bare går ud på at blive inspireret og føle sig inspireret til at gå ud og gøre ting og komme op af sofaen, selvom jeg bor på rigtig mange af dem. Så jeg tror egentlig bare, at jeg inspiration, og så har jeg sådan lagt mærke til, at jo flere ting jeg får gjort på kortere tid, jo mere, det er sådan lidt en genvej til at leve et længere liv. Så jo flere ting på jo kortere tid, jo mere føler man har levet. Og det tror jeg skinner igennem i min musik, og også det her med, at de alle sammen er, altså der er ikke nogen af sangene endnu, tror jeg nok, som er udgivet fra mig, som ikke er personlige, og som ikke er ægte oplevelser. Og det kan jeg egentlig godt lide at holde fast i, det er sådan lidt et dogme for mig, tror jeg, det er gået hen og blevet til. Bortset fra den sang, der så kommer lige om lidt. Om det kan tage overhånd, det tror jeg ikke på, det kan. Det tror jeg ikke på, kunst kan. Det skal kunst ikke kunne. Det skal tage overhånd. Så ja, det kan det godt. Men på den fede måde. Altså ja, jeg skriver hele tiden noter ned, og især når jeg så er ude at rejse alene, ikke, så går mange af tingene ud på, at hvis ikke jeg dør af at gå den her vej, så får jeg det mindste skrevet en fucking nice sang. Eller får skrevet nogle tekster, som der også bare ligger, og så senere han bliver til en sang. Tre ord. Nysgerrig. Barn. Psykotisk.